dag er det dag nummer 20. Vi har vores grøntsager her i Udontani, i vores Hydro Power grøntsager. Hvad laver vi i dag, Stefan? What are you doing? Take vegetable up. Up? Ah, you take vegetable up in this area here. Okay. Ah, okay. Do you have water? Me water, mig? Me. Oh. You know, dear. I go up. Okay. I dag er det nummer 20, og så skal vi have vegetable op. Nej, stille nej. Mig. Avlung. Okay. Prøv at lave. Vi skal kun have dem, som der har lange rødder. Og det har de største grøntsager jo selvfølgelig. I går der kom jeg lige 40 liter vand i. Og der skal du selvfølgelig bare huske at komme fertilizer i til de nye liter vand, du kommer i. Og den her ligger jeg sådan set kun på for at solen lige skal have, eller vandet skal lige have lidt skygge fra solen. Det er kun lige nogle timer her, inden det bliver middag. Den der, den kan du finde alle steder i Thailand. Det er en 20 liters vanddunk. Brug den, når du skal måle dit vand op i forhold til dit fertilizer, til dit gødning. Så du ikke kommer til at lave noget forkert. Det er noget skidt at få nogle andre tal end dem, du skal bruge her til vand og gødning. Det er altså vigtigt, at det passer sammen. Nu kan vi se her, at Stefan han er ved at få styr på de øverste af etagen her. Så vi rykker op 20. dag, der rykker vi etagen op her fra den nederste etage, og så laver jeg sådan, der står grøntsager i hver anden hul for neden og for oven, og så lader vi de her 40 dage gå med det stativværk, der er her. Så 20 dage her med Hydro Garden. Efter vi har justeret alle grøntsagerne, så har de dem med mindst rør fået lov til at blive på anobarnen, altså børnehavehylden her, indtil de lige får lidt mere fat i deres rør. Men her ovenpå, det er sidste gang, vi flytter dem. De skal bestående her, indtil de er 40 dage gamle. Nu er de 20 dage gamle. Så skal man så set bare lade dem hvile her og lade dem slå rødder herop. Er de ikke bare så flot da? Jeg synes, de er så flot. Jeg siger det hver dag. Jeg kommer til at sige det igen. Husk, gør mig en lille tjeneste. Subscribe, abonner, klokken on comment. Subscribe, klokken on comment. Altså en lille kommentar, en lille bemærkning. Tusind tak. På gensyn.